passion og smerte er. Og om igen, her i ingenting, midt i ensomhed, tror kun du vil kunne lindre denne sorg i mig. Jeg ville ønske dig. Trækker sig nu opad og ind under huden. Den yderste tredjedel af skeden skyder op og kan føles strammere, og resten af skeden bliver større og længere. Kønslæberne skyder op og bliver rødlige, brystvorter bliver større og stivere, puls og blodtryk øges, åndedrættet bliver hurtigere og uregelmæssigt. Der kommer muskelspændinger i ansigt, bryst, mave, underliv, arme, ben. Samleje bevægelserne bliver gradvist uvilkårlige og rytmiske. Og go! Booyah!